$1 hus versus $1 million hus. Hvilket et gav du ellers at bo i? Altså, vi kommer til at tage kig på 4 forskellige huse i den her video. Og I derude skal bestemme, hvilket et I synes er fedest. Altså, hvad I helst vil bo i af de her 4 huse. Jeg ved i hvert fald, at jeg har en favorit. Og den favorit, den kommer I til at se senere i videoen. Så skal vi ikke bare komme i gang? Det synes jeg, vi skal. Før vi lige starter den her video, vil jeg bare lige sige til jer alle sammen, at jeg prøver at ramme 100.000 abonnenter i år. Så hvis du ikke allerede har trykket på abonner-knappen under videoen, så please gå ned og gør det. Altså, det kommer til at virkelig tage noget af det her, fordi jeg hader virkelig at spørge jer, om I gider subscribe hver gang. Men virkelig, altså det betyder alverden for mig, hvis I gider subscribe. Og altså, hvis vi skal op på 100.000, så er det altså kun med jeres hjælp, jeg kan gøre det. Så please bare gå ned og tryk på abonner-knappen, det er helt gratis, og der er virkelig ingen grund til, at du ikke allerede har gjort det. Og lad os så komme i gang med videoen. Okay, for at kunne komme ud og køre til det første sted, vi skal se, det er altså et $1 hus. Så er vi nødt til at tanke vores bil op her. Så jeg har altså skaffet mig den her benzindunk, og jeg har skaffet mig en golfvogn. Altså, det er så selvfølgelig ikke en rigtig bil. Det er en rigtig bil. Altså, kan det tælle som en bil? Jeg ved faktisk ikke, om det kan tælle som en bil. I hvert fald skal vi tanke den her op. Den er tanket op nu. Og det betyder faktisk, at jeg kan køre den her. Vældig lidt. Jeg er nødt til at teste en ting, før vi kører helt afsted. Prøv lige her. Kan vi style i den her? Eller hvad kan den? Okay. What? Vi kan style i en golfvogn. What? Var det dumt? Ej, var det dumt. Okay, det her det er seriøst det mest random i verden. Okay, jeg tror faktisk, det første hus, det ligger lige herover. Vi skal som sagt i dag kigge på 4 forskellige hus. Vi skal kigge på et $1 hus, som altså er det første, vi kigger på. Og så skal vi altså også kigge på et $250.000 hus. Vi skal kigge på et $500.000 hus. Og til sidst, men ikke mindst, skal vi kigge på et $1 million hus. Og I derude skal skrive noget i kommentarfeltet, hvilket hus I allerhelst skal bo i. Jeg tror i hvert fald, at jeg kommer til at få en favorit i den her video. Det er helt sikkert. Men hvilket det bliver, det aner jeg virkelig ikke. Altså, de skal også lige sige, de er altså lukket ind på 4 forskellige verdener, fordi nogle af dem er gigantiske. Altså, vi snakker ikke bitte små hus, vi snakker større end stort. Altså, større end stort, så ved I godt, hvor stort det er. Altså, så er det gigantisk. Men her har vi et $1 hus. Og altså, hvis jeg kunne købe det her til $1, så tror jeg allerede, jeg har gjort det. Altså, det tror jeg, synes jeg havde. Prøv at se størrelsen af det her kæmpemæssige hus. Det er måske også fordi, det har en forfærdelig placering. Altså, det har det virkelig. Prøv at overveje, hvor det ligger henne lige nu. Altså, det ligger midt ud af ingenting. Du skal gå sindssygt langt for at komme over til en by, og det er bare en lille landsby. Altså, det er en totalt dårlig placering. Og altså, så går vi indenfor her, ikke? Altså, der er en tom kiste, et lille køleskab, en ovn og en crafting table. Og så har vi en seng herovre med en lille blomst. Okay, det er det mest kedelige hus i verden. Og vi har nogle vinduer her. Vi har 3 vinduer her, 1 vindue her, og vi har 1 vindue her. Okay. Altså, totalt kedeligt hus. Det vil jeg bare lige sige. Totalt kedeligt hus. Jeg tror, det her er det værste hus, jeg nogensinde har set, faktisk. Men altså, okay, det er det faktisk ikke. Det er det faktisk ikke. Altså, jeg vil sige, $1 McDonald's, jeg har kigget på før i tiden. Den slog den måske lidt. Den var også rigtig, rigtig slem. Men altså, jeg vil sige, $1 hus. Altså, for $1 kan man heller ikke forvente mere end det her. Det her er det faktisk kæmpestort i forhold til det, man kunne forvente, tror jeg. Altså, hvis jeg kunne købe det her i virkeligheden, så havde jeg gjort det. For $1? Ja, tak, siger jeg bare. Hvis jeg kunne bo derinde. Altså, prøv at overveje, det var et lille sommerhus. Så kunne man bare lige bo herinde om sommeren. I sådan et lille jordhus. Okay, jeg tror ikke, det er fedt at bo i et jordhus om sommeren i virkeligheden. Men i hvert fald, jeg tænker, vi skal hoppe direkte ved til $250.000 hus. Det her, det var altså ret hurtigt. Men det er også fordi, at et $1 hus kan man ikke kigge særlig meget på. Der sker ikke super meget ved det her hus, vel? Altså, det er super kedeligt. Jeg ved ikke helt. Nå, lad os hoppe videre til næste hus. Okay, altså, nu vil jeg låne ind i verden nummer 2. Jeg glæder mig så meget til at se det her. Det bliver et $250.000 hus. Hvilket også er sindssygt mange penge. Altså, det er overdrevet mange penge, vi det kommer til at koste det her hus. Okay, here we go. Så det, vi starter med at se, det er et kæmpe skib herude. Det ved jeg ikke. Er det en husbåd, eller hvad er det her? Jeg ved faktisk ikke, om det følger med til. Altså, det ser ret meget ud som en husbåd, ikke? Prøv at se, hvor lækkert det er. Altså, vi har kister herinde. Vi har køkken. Hvad har vi ikke ude på den her husbåd? Vi har... Er det et badeværelse her? Jeg ved faktisk ikke, om det er bad. Nå, det er et badeværelse, og det er et bad her. Okay, det er meget småt, ikke? Meget primitivt. Der er ikke noget toilet til gengæld. Det ved jeg ikke helt, om jeg er særlig smart så. Altså, jeg kan ikke skide i håndvasken. Det må jeg være ærlig at sige. Det tror jeg ikke er særlig godt at gøre. Ej, okay. Det kan man ikke. Det kan man simpelthen ikke. Hvad er der ovenpå her? Vi har en mikrofon. Jeg tror ikke, det er mikrofon, det der. Jeg tror mere, det er en styrepind. Men hvor du er, vi kan godt kalde det mikrofon lige til i dag. Okay, jeg gør lige hurtigt til dag, så vi kan se huset noget bedre, ikke også? Okay, hvad fik jeg trykket på der, som gjorde mig langsom? Sådan der. Okay, perfekt. Nu virker det. 250.000 dollar huse. Vælg lige lidt. Så alle de her huse, de koster hver $250.000. Okay, så er vi nødt til at udforske nogle af dem. Jeg vil gerne se, om nogle af dem er det samme. Det er det nok. Men lad os lige prøve at se det første her. Det her hus, det er... Oh my god, der er en bar, hvor de har øl i. Okay, det tror jeg kun er rige mennesker, der køber en hel bar ind i deres hus. Prøv lige at overveje, hvor den står henne. Den står søgt bare over den ene ende af huset. En kæmpe bar. De har en lækker pejs her, hvor man kan sidde og varme sine fusser, hvis det er, at det er mega koldt om vinteren og sådan noget der. Det kan det godt være. Altså, det ved vi alle sammen. Det kan det godt være engang imellem. Men det kan man simpelthen gøre i det her hus. Oh, man kan se sig selv gennem glas.
glasset. Altså, prøv lige over, jeg kan køre kameraet igennem glasset. Okay, det er faktisk sejt. Det anede jeg ikke, jeg kunne. Okay, herover har vi det rigtige køkken. Så det derovre, det er bare en bar med et lille køkken til, faktisk. Fordi der er selvfølgelig sådan et lille køleskab, og der er sådan vasker lidt forskelligt. Herover er det rigtige køkken. Der er der kage. De har været så sødt og kage til mig. Oh my god. Okay, det er sødt. Det er sødt gjort, de har lavet. Ups. Det snakker vi ikke om skidt, det der. Nej. Og jeg tror også, deres pool, undskyld mig, den er måske gået en lille smule i stykker herude. Der mangler noget reparation. Men ved du, man kan heller ikke forvente mere. Det kan man godt nok ikke. Altså, den der pool herovre er altså også gået i stykker. Så man kan ikke forvente alverden, vel? Det kan man ikke. Der er et udendørsområde i hvert fald, og det er det vigtigste. Der er et udendørsområde. Okay, herinde der har vi et kæmpe bad. De har igen glemt et toilet. Jeg ved ikke, hvad de tænker, om man skal sidde og lave bummelum nede i det her. Altså, det føler jeg måske bare ikke er helt passende, at man gør det. Man laver ikke bummelum ind i badet. Jeg har ikke lavet et eneste toilet i huset her. Der er en lille jacuzzi herude. Det er meget lækkert. Til gengæld, så er der en parasol her. Der er en der her, der kan man opbevare. Åh, det er 100% det, de har tænkt. Så man kan ligge her i de her stole her. Jeg ved ikke, kan jeg ligge ned? Okay, det kan det ser totalt dumt ud. Ja, jeg kan i hvert fald få lov til at ligge her. Og så kan man lige tage fat i en drink, hvis man lige har lagt et eller andet ind i kisten der. Ej, det er altså også fedt. Det er fedt nok at kunne. Vil jeg sige, det her er $250.000 værd. Altså, vi har en anden altan derude. Det er meget lækkert. Vi har også et soveværelse. Men jeg tror faktisk, det er det. Men for $250.000, der føler jeg altså også, at man skal have et toilet. Skal man ikke det? Det føler jeg virkelig, man skal. Altså, vi kan lige hurtigt tjekke nogle af de andre huse. Er der toiletter med i nogle af dem? Oh my god. Til gengæld, prøv lige at overveje et lækkert område. Altså, det her ude, det er koralrev. Man kan søge bare svømme rundt ude mellem alle de her steder her. Åh, det ser mega fedt ud. Der er et lille vandfald derovre. Åh, det er nuttet. Okay, nuttet. Hvorfor var det der? Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde nuttet til det der. Okay, ja, det er i hvert fald smukt. Det er mega flot. Okay, hvad er der herovre? Det her hus. Åh, vældig lidt. Det her, det trækker op. Der er en hel tennisbane med til. Hvad? Oh my god. De kunne godt lige have lavet sådan en multibane, altså hvor du kan spille tennis, og så kunne de lige have sat et basketballnet op også, og de kunne lige have, jeg ved ikke, hvad de ellers kunne have addet. De kunne sikkert have addet sygt mange ting. Det tror jeg ville være meget federe, faktisk, så det ikke kun var tennis. Men jeg føler faktisk ofte, at sådan nogle de der virkelig, virkelig vilde huse, der er ofte bare en tennisbane, der plejer ikke at være så meget andet. Der er i hvert fald igen en pejs her, man kan sidde ved. Det er meget lækkert. Der er et køkken af det her. Der er et spisebord. Det var der ikke over det andet, var det det? Og der er en gigantisk pool. Okay, den her pool, den er klart federe. Den er gigantisk. Og der er der sådan et lille sted her, hvor man kan sidde ude ved poolen og sidde og nyde en drink eller noget. Det er meget federe, synes jeg næsten. Der er stadig også ovenpå. Oh my god. Jeg føler det. Det her til $250.000. Der er også en lille jacuzzi her. Okay, det her, det kan faktisk måske godt betale sig. Er det her faktisk stedet? Der er en bar herinde, ligesom i det andet hus. Det er ret lækkert. En lille bar. Der er en trappe op herinde. Det er sådan lidt del for sig. Ja, cool. Der er en pejs mere. Okay, det er sindssygt nok at have to pejse i sit hus. Det tror jeg ikke, jeg har set før. Folk plejer bare at have en enkelt. Okay, så er der nogle forskellige opbevaringsting her. Herinde, overlet. Skal vi lige starte herude? Der er en anden altan ting. Oh, der er der to trapper op også. Det er der. Der er en trappe udefra, hvor man kan gå op her. Okay, så skal man selvfølgelig lige tænke på at låse den her dør om aftenen, ikke? Men altså, alligevel. Det er luksus, det her. Der er en lille jacuzzi herude, man lige kan sidde ved, hvis man har lyst til det. Okay, er der andet herude? Der er en kage. Altså, det synes jeg, det kan man aldrig klæde over. Hvad? Man har et toilet. Ja, tak. Ja, tak. Prøv, det her, det var jo det vigtigste. Det var det vigtigste. Okay, det her, de gjorde lige alt for mig. Det sagde lige alt for mig. Det her, det er klart det fedeste. Der er toilet herinde. Vi har også en seng, og vi har opbevaring inde ved sengen. Og der er endda sådan mega meget lampeværk heroppe, så man lige kan, så man faktisk kan se noget. De har også gemt en kiste. Jeg ved ikke, hvorfor man skal gemme det. Er det ikke lidt mærkeligt at gøre, måske? Det ved jeg ikke. Hvad har vi herude? Åh, det er direkte gang til at løbe videre. Åh, nej, det er løgn. Følger det her med? Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor stien er så smadret. Ja, der er noget, der skal fikses. Det kan godt være, det er sådan en parkour-sti, de har lavet. Jeg ved ikke lige, hvorfor de har lavet en parkour-sti. Det er lidt mærkeligt. Men prøv lige at se, hvad de har med til huset. En luftballon. Oh my god. Det er sejt. Yep, og prøv lige at se, hvor den holder. What? Det her sted er jo sindssygt. Okay, jeg vil klart sige, det der hus, det er klart det fedeste. Det er klart det fedeste. Og jeg vil bare lige minde jer sammen om, at hvis jeg altså stadig ved 250.000 dollars hus. Det er ikke sådan specielt meget endnu. Vi kommer altså op til $1 million hus snart. Der er en lille bålplads med til det her også. Og det herovre, det må så være, at det er et andet hus. Ja, det er det første hus, vi tjekkede ud, var det ikke? Nej, det var det ikke engang. What? Okay, vi kommer til nye hus igen. Ja, okay, så er der en anden hus her. Det er sådan et lille et. Okay, det er ikke så fedt der. Altså, der er det mindste et toilet, men de mangler gulvet i badeværelset. Det er måske heller ikke så smart at gøre, vel? Ej, okay. Ja, jeg føler, at vi er ved at have tjekket det her ud. Ja, måske lige tjekke, hvad er det herovre? Hvad er det? Men hvad er det? Er der mere med til det her? Altså, jeg håber ikke, det der, det koster $250.000 for sådan en lille ladvogn. Er det hun? Jeg ved ikke, hvad det... Nej, det er sådan en trailer. Ej, okay. Til $250.000. Ej, det tror jeg ikke, den koster. Men altså, den er her. Og der er også det her, det ser også hyggeligt ud, faktisk. Det gør det faktisk. Altså, jeg føler, det her, det er ikke så galt igen. Det er faktisk cool nok, men det er meget småt. Altså, i forhold til det samme pris, der føler jeg ikke, at det er det værd. Der er også det over, at det... Hvad er det, jeg kiggede på før, eller hvad? Men den her pool? Var det første, jeg kiggede på? Det er det. Hvorfor har jeg ikke kigget på det derovre? Den der pool hører da med til. Gør den ikke? Hør den der pool ikke med til mit også? Altså, det herovre? Jo, den gør da. Og de her to huse hænger sammen, tror jeg måske. Så man har det her lille
hundehuset med. Okay, det er faktisk, så er det måske det værd. Det ved jeg ikke. Altså, var der toilet sådan? Var der, der var ikke noget toilet. Altså, så er det ikke det værd. Der var ikke noget toilet i det første eller. Altså, det der, det er ikke det værd. Det fedeste var klart nummer to, jeg kiggede på. Det var det fedeste hus. Men lad os hoppe videre til et $500,000 hus. Det glæder jeg mig virkelig, virkelig meget til. Okay, here we go. Det her, det er et hus til $500,000. Jeg tror faktisk, det er bygget inde på sådan en fladverden. Ja, det er det også. Der er ret meget derud. Jeg ved ikke, hvad der har været der faktisk, men de har pistet ind der. Det er lidt mærkeligt. Men det er et $500,000 hus i hvert fald. Der er en hel gang heroppe med sådan en ordentlig sti. Og det koster $500,000, som vi kan se her. Ja, okay. Hvad er det her så? Okay, vi træder... Oh, jeg tror... Er det den forkerte indvej eller indgang, det her? Oh, vel lidt. For $250,000 får du faktisk biner med. Du får tre... Nej, hvor meget er det her? Du får to af sådan nogle her. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det er sådan nogle med to hjul kun. Det må være en slags motorcykler. Du får en bil her. Det er sådan en slags racerbil, tror jeg. Og der er to af dem. To racerbiler. Og en lille bus får du altså også med. For $500,000. Altså allerede der, så tror jeg, at det er rimelig god pris, ikke også? Det synes jeg faktisk, det er. Jeg tror, der mangler nogle ting i det her hus. Så vi skal lige tænke os til, hvad der kunne være af ting og sager. Jeg føler faktisk, det er lidt dårligt, der mangler ting i forhold til det $500,000, ikke også? Det føler jeg måske ikke helt det værd. Okay, vi har i hvert fald en lille sofagruppe her. Det er meget lækkert. Man kan lige sidde her i loungen og lige hygge sig. Og hvis vi løber videre hen, så er der faktisk også det her sted. Der kan man sidde også og hygge sig ved sådan en lille sofagruppe. Jeg ved ikke, hvorfor vi har to sofagrupper. Er det ikke lidt mærkeligt at have i sådan et kæmpe område? Altså, jeg føler det er kæmpestort. Til gengæld har vi direkte dør ud til garage. Det er pluspoint for det. Er det dernede en kælder, der skulle have været? Jeg ved ikke, om det skulle have været. Altså, skulle det hernede have været en kælder? Jeg tror, trapperne mangler. Nej, det er ærgerligt. Okay, ved du hvad, så kan det være, at vi må flyve derop. Men altså, jeg tror, trapperne mangler, seriøst. Det hernede, det er en lille minibiograf, man kan sidde i sammen med sine venner til filmen. Altså, det har vi kreativt, fordi så kan vi hoppe op derfra og kigge. Oh my god. Så der er faktisk en minibiograf. Altså, det kan man ikke klage over, lige meget hvor meget man vender og drejer det. Herude kan vi sidde og kigge ud af udsigten. Det er fedt jo. Altså, det er altid fedt. Og vi har faktisk en seng hernede, så man kan sove med den her udsigt. Okay, det er skørt. Det er seriøst skørt. Okay, hvad var det andet, der var han? Er det et lille toilet? Ja, det er det. Okay, der er et toilet med bad i. Okay, det er lækkert nok. Det er faktisk ikke helt dumt. Hvad er det herinde? Okay, der er en sofagruppe, hvor man også kan sidde og kigge ud over. Eller en lille sofa. Det er ikke en sofagruppe, det er bare en enkelt sofa. Der er poolen. Okay, den er cool nok. Jeg ved ikke helt, hvorfor du ville vende solsengene mod den vej. Er det ikke federe at ligge herover måske, så man ligger ud mod poolen, og så samtidig har solen mod sig? Altså, jeg føler, at poolen måske burde være derude, og så burde solsengene være her. Og så burde man have en anden trappe ned herover måske. Det tror jeg vil være lidt federe. Men vi har solseng her selvfølgelig. Altså, så kan man bare ligge her, hvis man gerne vil ligge tæt på poolen. Altså, det er selvfølgelig... det ved jeg ikke, hvad det er. Man kan sidde her i sofaen i hvert fald. Der er et fjernsyn udenfor. Det er cool. Det er faktisk vildt cool. Og der er et billiardbord. Ja, det er cool også. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge så mange ting her til. Jeg føler stadig, at der mangler noget. Det er slet ikke så hyggeligt, som det andet var. Det andet der var meget mere hygge, end det her er. Der er også en overetage i hvert fald. Okay, jeg vil så sige, det er luksus. Man har sit eget fitnesscenter med til det her hus. Så vi har et fitnesscenter, hvor man altså kan gøre alle mulige ting og sager. Det er altså fedt. Og der er endda en sofa inde i fitnesscenter. Okay, det er sjældent, jeg ser en sofa i et fitnesscenter. Det plejer ikke at være et sted, hvor man slapper af, når man er fitness. Ikke på samme måde i hvert fald. Så er det her bibliotek? Eller hvad er det her? Oh, det er et soveværelse. Oh my god, der er sådan lys ned for loftet, og der er lige et toilet mere. Bad også. Det er lækkert. Og hvad har vi herovre? Der har vi en computer. Ja. Og et toilet. Er det... undskyld mig. Undskyld mig. Skulle der have været en mur op her? Jeg tror, de har glemt at tilføje en mur. Ups, nu kommer jeg så smadret det hele. Det var altså ikke meningen. Det var ikke meningen. Undskyld, husejer. Nu gør jeg det hurtigt sådan her. Ja, altså prøv lige at se. Jeg tror, det skulle være sådan her, ikke? Så man træder ind her, og så er der en lille kappe, tror jeg næsten. Det skal være. Ellers skal det være en håndvask. Jeg tror måske, det er en håndvask. Der mangler bare lige den der ting til at kunne... hvad det hedder? Hvad hedder det overhovedet? Vandhanen. Det mangler. Hvad er der herovre? Toilet mere. Altså, jeg ved ikke, hvorfor vi skal have så mange toiletter i huset. Er det ikke lidt mærkeligt? Herinde, der har vi i hvert fald en computer, og vi har en seng. Altså, det er, hvad man skal bruge i et soveværelse. Det kan man ikke klage over. Det er fint. Der er en masse opbevaring her. Og herinde, der er der et soveværelse mere. Der er kæmpe computer setup. Jeg tror næsten, det er et kontor. Er det der en højtaler? Ja, eller også er det computeren selv? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Der er selvfølgelig også et toilet hertil. Okay, altså jeg vil sige, for alle toiletterne, man betaler for, så synes jeg måske en halv million. Det er okay for så mange toiletter. Der er også en lille altan ud her, hvor man kan kigge ud over det hele. Det er cool nok. Men er det en halv million værd, det her hus? Det ved jeg virkelig ikke. Er der flere etager? Det må vi altså lige tjekke, før vi kan vurdere det. Jeg føler, okay, der er en tagterrasse. Okay, den skulle også have været der. Det er lidt ærgerligt, de mangler trapperne, ikke også? Men der er faktisk en tagterrasse på huset, hvilket trækker op, synes jeg. Der kan man selvfølgelig rende rundt heroppe. Det er lidt en have, men en have, der er på taget af dit hus. Altså, den er meget privat. Til gengæld, hvis man nu lige står heroppe med sine venner, og man lige skal spille med en fodbold eller et eller andet, og man så kommer til at skyde ud over, så tror jeg, man bliver rigtig nederen. For så skal du til at løbe hele vejen ned. Man kunne selvfølgelig også bare lige, hvis man er trænet udspring, ikke også? Så bare lige lave den her. Bum! Så er man nede, og så skal man bare lige yderligere ned. Der skal man så lige selv finde en vej ned. Fordi her noget fra, der tror jeg ikke, man skal hoppe. Men selve huset, det ser ret fedt ud. Det ser faktisk godt ud, det her hus. Det vil jeg sige. Men en halv million, jeg ved det ikke. Jeg tror hellere, jeg ville have det til 250.000 faktisk. Det virkede mere indrettet. Men
Er I derude klar til at se huset, der koster 1 million dollars? Jeg glæder mig så meget til at se det. Og husk nu lige, det er ikke 1 million kroner. Det er 1 million dollars, det her det er værd. Det vil sige, det er omkring 6,5 million kroner. Det er mange penge. Okay, here we go. Vi er loaded ind, og vi starter med det samme med et kort over det hele. Det er faktisk lækkert. 1 million dollars hus, det må være den her vej, ikke også? Altså, der er nogle stier rundt omkring. Det er faktisk cool. Okay, jeg kan allerede nu se en helikopter. Det her, det gør det allerede fedt. Det gør det allerede fedt, og der er en strand derude. Okay, vi har et strandområde. Det er fedt, det her. Kæmpe lang vej op til huset. Altså, hvis man havde en bil lige nu, så ville det være rigtig lækkert, selvfølgelig. Men det er måske deroppe, jeg ved det ikke. Okay, jeg er nu deroppe af. Og lad os lige prøve at kigge omkring her. Vi har med det samme... Okay, helikopterpladsen. Hvor ser det sindssygt ud, det her. Skal vi starte med at kigge på huset? Det er måske en god idé. Og så kan vi altså kigge på, hvad der følger med til huset efter. Hernede, det er en kæmpe garage. Jeg tror umiddelbart ikke, at den fungerer ordentligt. Der er biler derinde. Der er biler derinde. Og det er ikke normale biler der. Det er superbiler. Okay, fedt, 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 fedt. Lad os løbe indenfor. Okay, der er åben dør. Fedt, tror jeg. Og kan I se det her, folkens? Der er en båd med til huset. Og der er, hvad der hedder, badebro med. Okay, det er fedt. Det er gigantisk det her hus, så. Det er gigantisk. Lad os lige prøve at starte fra en af. Vi starter hernede fra den her af, ikke? Vi har kæmpe spisesal med gang direkte ind til et badeværelse. Okay, det er et fedt badeværelse der. Det er ikke helt dumt. Hvad er der herovre i den anden side? Der er anden spisesal. Okay, hvor mange kan... Hvad? Og hvad er det herinde? Er der gang ind til alrum fra alrum? Okay, her der er en kæmpe varmeplade, tror jeg. Hvor man kan stege kød og sådan noget. Og så kan man selvfølgelig bare lave sit kød her. Og lige vende bøfferne og sådan noget. Det er cool. Og så er der selvfølgelig nogle ovne herover. Mega fedt sted egentlig. Og der er et skab her. Vi har et kæmpe mødelokal her. Og er der noget bag... Ej, okay, jeg tjekker altså malerier. Det ser jo dumt. Selvfølgelig er der ikke noget bag maleriet, Shadis. Det er bare et hus. Okay, er der noget mere herinde? Jeg tror, der er pigeværelse her. Jeg tror måske, det er en pigeværelse. Jeg ved det selvfølgelig ikke. Det kan også være, en dreng, der godt kan lide lyserød han. Jeg ved det ikke. Altså, det kunne godt være. Det kunne også godt være, det ikke var. Jeg ved det ikke. Okay, vent lidt. Vent lige lidt. Mangler der ikke? Der er lavet bag skabet. Er det ikke lidt dumt, at tingene bare kan falde ud igennem skabet? Det føler jeg lidt der. Men det ligner næsten Googles logo. Gør det ikke? Jeg føler lidt, det ligner Googles logo, det de har lavet der. Altså, det er måske ikke sådan helt... Ja, det ved jeg ikke. Der er sikkert nogen, der er fan af Google. Der er også der er et andet værelse her. Okay, det er med blot værelse. Og der er selvfølgelig en computer her. Og et skab. Okay, det er, hvad man skal bruge på et værelse. Altså, jeg synes, det er fint. Ganske udmærket. Der er i hvert fald to værelser indtil videre, har vi fundet. Og... Okay, der er også kælder på huset. Selvfølgelig er der kælder på huset. Og hvad havde jeg dog regnet med? Okay, så hvis vi løber ind i det her rum, så har vi med det samme et opbevaringsrum herinde. Vi har altså også et soveværelse. Det er et rødt soveværelse. Det er tre soveværelser, vi har fundet indtil videre. Det er ikke dumt. Det er det virkelig ikke. Herinde er der et gigantisk soveværelse. Oh my god, det er en kæmpe seng, det her. Okay, så i hvert fald fire soveværelser. Det her soveværelse har lige ud til poolen. Hvor der er glas i bunden af poolen, så man kan se ned, mens man er herude. Det er en infinity pool. Jeg pauser lige videoen her. For før vi fortsætter, skal vi selvfølgelig have dagens joke på skammen her. Og i dag, der er det Veronica, der går op på skammen, som har skrevet. Hvorfor sad æblet og bananen alene i et mørkt rum? Svar selvfølgelig, fordi pæren var gået. Og tusind tak for din kommentar. Hvis du også kunne se, at jeg kommer på min skærm, eller på din skærm, eller på skærmen i min næste video, så skal du faktisk bare gøre intet andet, end at gå ned og skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må også gerne være en joke, du tager direkte fra nettet. Det må også gerne være en joke, du bare helt selv finder på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nu har restet den her video, som er mega, mega fed. Jeg tror virkelig, der kommer et fedt hus om lidt. Så det skal I glæde jer til, sådan noget der. men ja, hvis I ikke subscribe, så please bare gå ned og gør det. Vi prøver virkelig at ramme 100.000 abonnenter i år. Så hvis I kan hjælpe til med det, så please bare gå ned og tryk på subscribe-knappen. Det er helt gratis, og der er ingen grund til, at I allerede har gjort det. Altså, vi nærmer os allerede 70.000, så please bare gå ned og tryk på subscribe-knappen. Oh my god, det er fedt der. Og man kan... Okay, det er så lidt farligt. Man kan svømme under det her. Tænk, hvis man bliver fanget dernede. Det vil ikke være godt, vel? Der skal ikke lidt spisebord ud. Det trækker op, og der er solsengen. Altså, jeg synes, det er fedt. Er det en million dollars værd? Jeg ved det ikke endnu. Der er elevator. Okay, så ved man også, hvad man betaler for. Der er en elevator i huset. Det er fedt. Kæmpe enchanting-rum. Og der er et eller andet art. Altså, der er noget kunst. Elizabeth Bishop. Ja, det er sejt nok. Hvad står der herovre? Så er der et eller andet kunst, der hedder... fordi jeg ikke kunne stoppe for døden. Det lavede Emily Dickinson. Okay, ja. Der er noget maleri derinde. Det er det, vi prøver at fortælle. Der er sindssygt... Okay, så det her, det er altså sådan en maleriudstilling. Med sindssygt mange bøger. Det er noget, hvor der er sindssygt meget viden i. The Road Not Taken, Robert Frost. Okay, det er cool. Det er faktisk virkelig cool med de her forskellige steder. Hvad er det andet så? Okay, vi har et kontor, ser det ud til. Der er et stort kontor herinde. Altså, det kunne jeg godt forestille mig, at det er fedt. Fordi så kan man lige sidde derinde og arbejde. Og hvis man så lige skal have møde med en eller anden, så kan de komme ind her, og så kan man sidde som sådan en rigtig chef og bare kigge på dem. Ej, det er fedt. Det er et fedt sted, det der. Det synes jeg godt nok. Kan man kan ikke kalde på elevatoren, vel? Ej, det virker ikke. Okay,
Okay, jeg tænkte også lige, altså hvis man kunne det, så ville det godt nok være sindssygt. Men selvfølgelig kan man ikke det. Okay, der er noget, vi skal se på heroppe. Vi har i hvert fald den her kæmpe udsigt ud over havet. Det trækker op. Mega fed udsigt. Og der er en sofa her, det havde vi ikke engang lige lagt mærke til. Okay, så det er fedt. Altså, vi har sofa deroppe. Vi har verdens bedste udsigt, virkelig. Hvad er det hernede helt præcis? Vi har nogle malerier til at starte med. Og hvad har vi herovre? Hvad? Men lukker rummet igen, er det? Nej. Okay, der står her. Det der. Oh, prøv at se, hvad der sker. Hvad? Prøv at se her. Wow, de her kister. Der står her. Wow, de her kister er helt sikkert meget suspicious. Jeg undrer mig over, hvad der kommer til at ske, hvis du åbner en af dem. Så hvis man åbner det, så åbner der seriøst et rum. Altså, det er sejt. Men okay, lad os vente med at kigge på det. Der er et rum der, et hemmeligt rum inde i huset. Det synes jeg også godt, man kan få, når man betaler $1 million, ikke? Hvad er det her? Der er noget Joe Access. Der er eller noget. En Access Terminal. Jeg ved ikke, hvad det er helt præcis. Det behøver jeg heller ikke vide lige nu. Hvad er det over? Der er nogle kister herinde. Det er en bar. Okay, der kan man lige sidde her. Og der er hul ned til noget redstone der. Okay, det tror jeg ikke er meningen. Okay, og inde i elevatoren kan man selvfølgelig trykke på første etage, eller man kan trykke på kælderen. Er der en kælder i det her hus? Er der en kælder under det her? Jeg ved det faktisk ikke. Det er spændende at se, om der er det. Dernede, det er i hvert fald garagen. Hold det op. Og vi har også en masse ting til jer her. Det er en engine. Altså, det er en motor, det der. Hvad ligger der ellers? Så tænker jeg så her. Det er bare en masse forskellige ting. Okay, det er ikke noget specielt. Og der er et sted her, hvor man faktisk kan arbejde på biler, tror jeg det er. Jeg tror, det er et sted, hvor man kan arbejde på biler. Og prøv lige at se de her fede biler. Altså, det her, det er jo sindssygt. Det er jo seriøst nogle af de fedeste biler, jeg nogensinde har set ind i Minecraft. What? Det er totalt racerbiler, det her. Okay, jeg gad godt køre sådan en. Jeg gad godt have sådan en bil en dag. En eller anden dag, ikke? Så er jeg nødt til at have sådan en racerbil. Det er seriøst nødt til. Altså, oh my god. Men nu skal vi lige se her. Hvad er der inde i det her rum her? Lad os prøve at se. Hvad står der her? Det ser ud som om, at du har taget det super secret, eller den super hemmelige indgang. Hvis du går ned i den her elevator, vil du finde alle command blocksene og alt redstone, der får det her hus til at fungere, som det nu gør. Og hvad står der her? Du må gerne bare tjekke det ud, bare ikke tryk på reactoren. Okay, er det smart at hoppe derned? Det må det være. Prøv at se. Reactoren? Hvad er reactoren for noget? Jeg ved ikke, hvad reactoren er for noget. Vel lidt. Skulle den her elevator virke? Okay, jeg tror reelt, elevatoren skulle virke. Det er jeg ret sikker på, at den skulle. Oh my god. Vent, så elevatoren heroppe, den skulle virke. Hvad er det, vi har gået ind til? Jeg så slet ikke det her. Der er et kvej her. Oh my god, det er sejt. Prøv så her. Change block. Så er anden elevatoren. Og hvad siger den så, jeg kan gøre? Jeg kan gå til first floor. Eller second floor. Men okay, hvorfor virker det ikke? Okay, så det virker ikke at skifte etage, men det her virker tydeligvis. Man kan blive tippet over til det her. Ind i elevatoren kan man godt komme. Jeg kan bare ikke komme op eller ned. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, ikke? Men altså, elevatoren, det virker åbenbart. Der er en virkende elevator. Så nogenlunde. Men lad os hoppe ud og tjekke nogle af de andre ting. Det er $1 million huset, det her jo. Altså, der er mange ting til det. Det er ikke bare et hus. Det er ikke bare det her hus, som det er gigantisk, det her hus. Og det er godt nok fedt. Okay, så vi har en lille bro over en å her, der kører. Og der har vi selvfølgelig vores eget springvand. Men altså, hvor er det lækkert, ikke også? Lige ved vores helt eget springvand her. Og vi har vores kæmpe helikopterplads heroppe, som man kan løbe op til. Jeg ved ikke, er der ikke en trappe op eller noget? Eller skal man løbe den her vej? Og man skal løbe den her vej. Helikopterpladsen ser også rimelig meget ud, som om, at der er flyhelikopter til fly over. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvordan den nemmeste måde at komme op til helikopterpladsen på. Om der er en nemmere vej end at bare hoppe. Nej, det er nok bare den måde. Men en mega fed helikopter i hvert fald. Og den skulle måske. Hvad står der deroppe? Så står der, jeg har ikke nogen arm. Okay, så de har ladt en person uden arm flyve det. Ved du hvad, det synes jeg lidt dum idé måske. Men altså, det er fair nok. Det er fair nok. Ved du hvad, hvis man ikke har nogen arme, så skal man også have lov til at prøve at flyve helikopter. Jeg tror måske bare, det er en lille smule svært. Jeg ved det ikke. Okay, lad os lige prøve at løbe ned ad bjerget her. For jeg vil gerne lige se, hvad der ellers følger med til huset. Vi har selvfølgelig det der kæmpe skib derovre. Og det her, det er altså ikke et lille skib. Jeg tror, det er en hel yard, vi får med. Så det er fedt. Altså, det glæder jeg mig lidt til at kigge på. Okay, vi har i hvert fald vores helt egen private strand. Der er kokosnødder, der vokser i de her palmer og sådan noget. Okay, det er fedt. Det er fedt, det er fedt, det er fedt. Der har vi vores badebro. Ja, mega fed badebro. Og herover har vi noget opbevaring og det forskellige til, hvis man skal ud og sejle. Lad os lige prøve at smutte ud på skibet engang. Jeg vil gerne se, hvor fedt det skib faktisk er. Nu når jeg har betalt penge for det. Der er i hvert fald delfiner i vandet. Okay, det er fedt. Det er endnu federe. Det gør det endnu federe. Der er sådan havliv herude. Okay, lad os lige prøve at se. Der er 3 solsenge i starten her. Det er fedt jo. Og udover det, så har vi en maleri, når vi kommer ind ad døren. Hvis vi løber ned igennem, har vi et lille sted her. Vi har et badeværelse, og der er toilet herinde. Selvfølgelig er der det. Vi har her et soveværelse, hvor det drypper ned med vand. Jeg tror måske, der er et privat pool på vores skib her. Og hvad har vi hernede? Vi har et soveværelse med nogle køjesenge. Altså, hvor du er køjesenge, det er fint nok at have. Især til prisen her. Altså, man kan sige, jeg tror mange af pengene lå i huset. Der havde vi altså mange forskellige ting. Men man kan sige, vi havde ikke udendørs tv. Og vi havde altså heller ikke en privat biograf, som vi havde i $500,000 hus. Selvom jeg ikke gad bo i $512,000 hus, så havde vi altså de ting. Til gengæld har vi et kæmpe fjernsyn. Det er en kæmpe fladskærm, vi har ude på vores skib. Det er ret fedt. Og vi har et lille ovenrum herinde. Jeg tror måske, det er motoren til skibet, der er der. Og
Og hvad er der herovre? Vi har noget opbevaring. Jeg tror, det der er bare opbevaring. Og vi har bord. Og herinde, der har vi... er det en bar? Jeg tror måske, det er en bar, det her. Ja, jeg ved det ikke helt. Det kunne godt ligne den bar. Kunne det ikke gøre det? Det tror jeg, det er. Og vi har lige et kort over hele mappet her igen. Ja. Okay, det er fedt. Det er fedt. Hvad har vi så ovenpå? Lad os lige prøve at se en gang. Styrestedet her. Man kan se skibet her, og man kan se ud over hele vandet, så det er fedt. Man kan holde øje med, hvad der sker omkring en. Der er noget styre noget her, og der, det må være her, hvor man faktisk styrer skibet. Og man kan tale i mikrofonen. Jeg tror, det er til at tale i mikrofonen, sådan, så man kan snakke ud over hele skibet, med, hvis der sker et eller andet eller sådan noget. Hvor kom det der vand egentlig fra? Det kan jeg, altså, var der en pool på skibet? Jeg ved ikke, om der er en pool på skibet. Det tror jeg ikke, der er. Oh, never mind. Der er en pool heroppe. Okay. Fedt. Okay, at der er en sti op lige her. Oh, hvordan lå jeg ikke mærke til det? Der er selvfølgelig en sti op lige her. Okay, så det er op til en privat pool, der er heroppe. Ah, men altså, så kan man bade lige her, og kaptajnen sidder derinde. Åh, det er fedt. Okay, jeg synes 100% at det er det fedeste sted. Jeg synes det er det fedeste sted. Lad os lige prøve op i spektator, så kan vi lige se på stedet. Prøv lige at overveje, hvor sindssygt det ser ud også. Altså, det er gigantisk. Vi har vores kæmpe garage hernede, hvor bilerne er. Og altså, hele det her sted følger jo med. Altså, vi får, det er stort set helt øen. Altså, jeg vil sige, vi får i hvert fald alle bygningerne her på. Og jeg tænker, i og med at der ikke rigtig er andet på øen, så er det jo basically helt øen, vi får. Altså, der kommer ikke til at bo nogen i hvert fald. For der er ikke rigtig andre huse eller noget. Og der er hele bjerge på den her ø. Det er det fedeste sted, uden tvivl at være. Altså, jeg gad godt bo på sin ø, men måske vil jeg lige have nogle venner med. Jeg tror, det vil blive en lille smule kedeligt at være der helt alene. Og aldrig nogensinde se nogle andre mennesker, ikke også? Men man kunne selvfølgelig bare lige invitere nogle venner ud. Altså, hvis man har så mange penge her, så kunne man lige så godt bare lige invitere nogle venner ud på øen. Det kunne være sejt nok. Men folkens, skriv ned i kommentarfeltet, hvilket sted I helst ville bo. Er det $1 huset, $250 huset, eller er det $500.000 huset, eller $1 million huset? Det gad jeg rigtig godt at vide. Og ellers, folkens, hvis I gerne vil se mere fra mig, så kan jeg så trykke på video på skærmen her, så kommer I ind på endnu en video. Jeg er sikker på, at I ikke vil fortryde det.